oggi non cambia. Tak lige meget. Peter? Skal vi ikke hoppe i gang? Det er svinerødt der, der så bare tørt, ikke? Nå, lækker. Sådan er det. Fint, så er vi i gang. Six.
6. Fire. Seks. Otte. Du må godt kontrollere, hva'? Ja, det er. Der gør mig ikke noget lækkert. Det handler om kontrol, Michael. Ja, sandsæt, mand. Jeg er lige derude at træne der. What a shoot. Ja. Det er det.
16. Six. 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 Six to two. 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 Fire. Kan man godt blive forhold, som man kan aldrig. Seks. Seksogtredive. Yeah.
2. 4. Fantastisk. Jeg skal ikke gøre 2. Ej, ej. 8. Nej, 4 blev det til. Det var ikke skønt. Det tyder bare her. 24. 4. 2. 8. 14. 22. Det er bare en rødt på den side også. Ja. Der var ikke rødt. Nej. Det der bare en direktør igen. Der var ikke rødt på den. Der var rødt på den. Var der ikke rødt? Fordi den der for rundt, det var den der lå inde i keglerne. Han skød ind på den i keglerne, og så rykte den herop. Super, okay. Ingen problemer. Åh. 0. 0. Er nogen til hunden? Sagde du 8? 0. Nå. Okay. Så er vi mere enige. Ja. 2. Og 0 til ikke? 8. 0 til 8. 2. 12. 8. 2.
20. Seks og tyve. To. Der var lige en bremse på. Otte. Tredive. Erik, 34. Fire. Six.
22. Seksoghalvtreds. Seksogtres. Seksogfirs. Yeah.
96. 0-40. Et hundrede. Fire. Fire. Seksten. Toogtyve. Seksogtyve. Enogtyve. Tredive. Seksogtredive. Otteogtyve. Otteogtredive. Toogtredive. Toogfyrre. Fireogfyrre. Seksogfyrre. Et hundrede seksogfyrre. Sekser. Tredive.
31 tror jeg. 31. Jeg må spørge hårdt. Der er sigtekorn lige så skævt som en løbær. Det var første gang, ikke? Før, ja. Ja,
4. Seks. Ti. Seks. Ti. God fornøjelse. Åh, jeg var sgu lige tømme. 0. For bløb. 0. Jeg skal have lidt mere i. Ja. Måske hele vejen. Og det kan så være, at man får den røde. 100 trutte. Gør hurtigt. Nej, ikke 100. Det koster. Det koster. Og en halv. 8 til 8. 8.
6. 4. Værsgo. Hvor er jeg hen? Fra det år. Har du en ekstra? Det er sådan en sving, vi kan lide. Fire.
50. Yes. Ja, tak. Du kan lide det. Nu er vi væk fra kejlen, så går det ikke så meget. Okay.
34. Peter, ham går. Nu hygger vi os bare alene. 8. Er der kom? Det er dig. Ja. 16.
8. 30. 12. 4. 4. 4. Ja. 8. 8. Den var for hård, ja. 4. Jo, det vil jeg. Den blå eller den lille eller hvad den er sådan. 54. 54. Nej, det kan det gøre. Han ikke det der, mand. 10.
har lige pludselig en rød vogn. Hvordan er det? Okay. Der var faktisk 6, den var væk på pladsen. Ja, den var væk på pladsen. Det var sæt. 4 til 1, kører det? Ja. 8. Tyve. Fireogtyve. 28. Jørgen? Nej, jeg tror lige, du slipper. Slipper? Ja, det er gerne en tæt. Men det er jo ikke meget. 46. Det bliver den svære. 16. 20. Do you
Godt rullet. Tyve. Seksogtyve. Tredive. Toogtredive. Ekstra. Thank you.
50. Ja, det bremser. 72. Vi starter. Så er det dig, ikke? Den tager jo den tid, hvis du er. Hvad snakker du om? Tak. Eben. For langsomt, ikke? Jo, tager bare den tid, du skal bruge. Efter lige ham. Han spiller ikke langt, han kommer nu. Det bliver
skal løbe.